Over eller give en chance. Hvis man er en open man, og man ikke er rigtig etableret, men ikke har så mange øl møbler endnu, og etablerer mange ting, så kan man jo bare smide sine ting ud. Men det er jo svært at flytte, hvis man har 12 spiser ting. Så fik jeg spildt en masse vand også her. Sko. Yes. Nej, for eksempel, de her kasser med ting har stået herude 6 år snart. Er fra sommer 2014. Jeg vil jo blive meget mere mobil, hvis jeg bare kunne komme af med, hvis jeg ikke har smidt alle de der 25 kasser over. To af kasserne er sejlersko. Man kan jo så bare sige, at jeg får 10-15 kasser ting væk. Det kunne jeg. Så er min Monko madskole online. Nej, de er i hvert fald ikke helt friske. De her krebanetter, klar. De har ligget 10 måneder i fryseren, så. Så jeg bare spiser det her, så vil jeg hoppe i seng igen. Jeg er ved at se den der serie på Netflix, Locke & Key. Som hvis der er okay, men det er jo meget mange af de der serier på Netflix, de er også lidt underlige. Men de er rigtig godt lavet, Berge. Men nu er der ved at blive lidt mere frisk. Jeg føler mig ikke så syg mere nu. Jeg kunne godt køre lidt Eurotruck simulator. Det gør jeg ikke lige nu nærmest på dag. Så prøver jeg også at pause med det. Blæser og regner. Det er søndag den 8. februar, de har lovet orkanen. Ude vest på kysten i Jylland. Hårde, kraftige vindstød. Hele dagen her. Og natten, og så blæser vi til onsdag. Men jeg har det jo nemt nok, jeg behøver jo ikke engang gå ud, jeg kan bare sidde her. Nej, frisk er de her krebinetter i hvert fald ikke, men de kan spises.
Jeg laver lige mappen til den her video. Yes. Hvad siger tid? Det har været 2 dage lang tid. Vi har optaget 22 minutter. Det er så 7 minutter siden videoen er splittet. Yes, min aftensmad. Mukbang, krebinetter med kartoffel, mos, brun sovs. Og det er så video nummer 4268. En kold glæsende søndag. Og skål på det. Der er meget mad. Jeg kan altså ikke spise det her på 10 minutter. Jeg har en helt krebinet tilbage her. Jeg tror, det har været nok bare med en krebinet. Og så halvdelen af kartoffelmos. Jeg tror, det her har været mad til 2 mennesker. Som jeg bare kalder cuts. Det var... Der var lige 3-4 sekunder mere fra min mongomadskole. Ja, det er fjollet at opleve sådan en video på 3 sekunder, det ved jeg godt. Men det er også for sjov skyld. Det er så bare cuts. Yes. Den er allerede online. Ej, den er 95% behandlet. Yes, det var en hurtig video. Men sådan har mit liv altså meget værre, at
hvis jeg har sådan, jeg har rigeligt med penge, så fiser og farer jeg rundt. Og har jeg ingen penge, så sidder jeg bare klor. Så jeg skal sådan finde på en eller anden måde, man kan leve på. Når man er sådan lavet med penge, også kommer ud, der er masser, der er lavet med penge, studerende og alt muligt. Der er masser af studerende. På SU og lavet med penge, og så må også bare tage ind til København og have en madpakke med og sætte sig ind i park. Spiser deres madpakke, køber og en øl eller sodavand et eller andet sted og sætter sig. Der er de der Islands Brygge og alle mulige steder, så jeg ikke at bruge flere hundrede kroner hver gang. Yes. Mangler meget nu. Så ligger en helt kabinet her. Også lidt tilbage her. Men kedeligt er det. Det er det. Så det kan man også se i en video, der er jo lidt kedeligt. Det er jo ikke kedeligt godt, det er ikke noget. Og jeg siger, det er ikke noget at gøre noget ved. Jeg vil hellere sidde her i mit hjem og have 20 kroner om dagen. Inden jeg vil sidde inde i København og skidefuld med rygsæk. Og jeg skriver nogle kroner om dagen. Så jeg sætter altså stor pris på at have en lille hjem. Men jeg vil bare forsøge at spise resten her. Så skal jeg skylle tallerken af, og så vil jeg gå i seng og se Netflix. Det er koldt.